Liverpool skal forsøge at ryste EFL Cup. Skuffelsen er så allerede her i FA Cup, altså den anden pokalturnering, og modstanderen er Wolverhampton fra Championship. Og der ligger de altså og ruder nede i bunden af Championship. Det er vel en mulighed for Liverpool, hvis de altså investerer i den her kamp. De har jo altså også Chelsea om par dage i ligaen. Ja, det er jo det, hvis de investerer i den her kamp. Jeg synes faktisk, det er en håbløs kamp at røre ved. I virkeligheden tror jeg, at vi burde løbe skrine væk, men nu vælger vi at forholde os til den. Og hvordan forholder vi os til den? For hvad gør Liverpool? Hvad gør Wolves resultater i The Championship? De spiller som et pendul, og er ingen anelse om, hvor du har dem. Jeg tror, det vil være vigtigt for Liverpool at komme ud og få en god eftermiddag ud af det oven på to hjemmenederlag i træk. Og de er i det hele taget ikke særlig stærkt 2017 indtil nu. Nu har de Chelsea i midtugen næste uge. Det er vigtigt med et godt resultat. Jeg tror, de vil ud og sætte sig på kampen med det samme og spiller dem til at score i begge halvleg. Ja, fordi det der motivationsvedmål, som vi ofte kigger på. Jeg tror, Wolves har nogle andre ting at tænke på. Det vil være forfærdeligt for dem at ryge endnu en række ned en gang til. Jeg har også kigget på, jeg tror Liverpool vil gå ud, og så vil de forsøge at få sat den her kamp med det samme, og få det afgjort, så der ikke er noget at rafle om, eventuelt kunne spare lidt kræfter i anden halvleg, fordi den der kamp mod Chelsea er lige pludselig blevet endnu mere vigtig. Så en halvleg fuldtidsspil herfra, 1-1. Nå, jamen så skal alle målene, eller de fleste af målene, være så faldet i første halvleg, og det enkelt til dig, Jacob, i anden halvleg. Jeg tror ikke, vi får så mange mål i kampen, så Liverpool er svært ved at score, men igen, jeg vil også lige vente med at se, hvordan Klopp griber kampen an med startopstillingen, og selvfølgelig også Wolverhampton, og se, hvordan de kommer til kampen. Altså, Wolves vil komme til Liverpool for at forsvare, så det er der ingen tvivl om, de kan ikke så meget. Man lukker 3 ind mod Norwich i sidste. Jamen, det er sådan lidt en sag. Og Liverpool har så lidt svært ved at score, men omvendt, så tror jeg også, hvis de først har prikket hul på byllen, så kan det også godt gå stærkt. Så kan vi ikke bare blive enige om, vi skal holde indsatserne lave på den her. Det er jeg helt sikker på, men i hvert fald har jeg spillet under 3 mål, så får jeg penge retur, hvis der bliver scoret 3 mål i kampen. Det kan jeg godt få. Jeg har fundet noget statistik, der kan hjælpe dig lidt. Tak, det er jeg glad for. De sidste 8 FA Cup-kampe, som Wolves har spillet under 2,5 mål. De sidste 4 FA Cup-kampe, som Liverpool har spillet under 2,5 mål. Det er det, jeg siger. Under 3 mål. Liverpool Wolves.